Prøv lige at se, det ser helt voldsomt ud. Det er monsunregn. Der er monsunregn, Maria. Der er monsunregn, og det er monsunregn. Krudt sagde numsen. Haha, der var numsen der lige noget også. Numsen havde også en kommentar. Oh yeah. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på det danske Brumbus. Ja, velkommen til. Det er utroligt, man kan gøre en intro så hyped, og så alligevel bare lige en lort. Ich bin afføring this morning. Jeg har et afbud på første skoledreng, så jeg vil bare ræse videre og så sige, sådan var ham. Jeg skal jo lige sikre os, at det var ham, fordi jeg var eddermame træt, dengang mor hun skrev. Var det mig, der skrev 8.35? 5.35? 5.38? Mor hun skrev 5.23. Okay. Men hvad er op så tidligt? Ja, jeg er i hvert fald ikke. Så ligger jeg stadigvæk puttevis af lulla. Men jeg har fået sådan en syg idé om, at jeg synes, det er helt vildt hyggeligt. Og lige det der med at... Jeg sætter mit ur, så jeg faktisk kan gå ind og lægge mig igen. Fordi min hjerne har vendt sig til... Jeg skal bare lige have 7 minutter, bare lige have 10 minutter. Nu får jeg faktisk næsten en halv time. Og det må jeg sige, det er luksus et eller andet sted. Lige at gå ind og lægge sig den halv time, for jeg kan nå at falde i søvn, jeg kan nå at gøre mange ting. Jeg kunne også stå op og gøre mange ting, men ikke i dag, nemlig ikke. Hallo? Kom nu frem her, din lille buste lusse. Prøv lige at se, hvor flot asfalt den er. Den er så flot. Det er lagt sand ud over det hele og lavet flot asfalt. Det er bussen. Der er ikke flot asfalt dernede. Hvorfor de ikke lavet den indkørsel? Jeg var da sikker på, at de havde lagt et lag mere på, og så var det bare noget, jeg bildte mig ind. Kender det med, at man bilder sig selv noget ind, man skal lade være med at bilde sig selv ind? Okay, så vil jeg så åbenbart det, jeg gjorde i går. Jeg var så sikker på, at jeg ikke kunne mærke det, den der kant, der jeg plejer at rulle op over. Jeg var så sikker på. Ja, det er nok bare noget, jeg bilder mig ind, så det er lidt træt af. Men jeg hader da, at jeg går og lyver over for både mig selv og jer. Ej, lad du mærke til det, Brian? Ja, det lader jeg godt mærke til. Nej, det gør jeg faktisk ikke, for det, der synes, der var ingen forskel. Men så er det måske det, at der er kommet lidt mere asfalt på, så du ruller. Jeg ved det ikke. Det føles bare anderledes. Fordi jeg plejer at skal give lidt ekstra gas. Og det plejer jeg skal, fordi julen lige møder modstand. Det fatter jeg ikke. Det fatter jeg minus af det der. Nå, i dag skal vi til modsatte siden, hvad vi plejer. Det bliver hyggeligt. Vi skal prøve noget nyt, drenge og piger. What? Jeg har det på samme måde. What? Jeg skal prøve noget nyt. What? Hvad skal prøve? Jeg skal prøve at dreje til den her side. Det bliver godt. Oh, der kommer slet ingen. Det bliver easy. Easy peasy. Og det er netop det der med, at du ikke skal ind over to vejbaner. Så er det så meget nemmere at komme i gang. Ej, det er jo luksus, det her. Jeg kører over og henter skolebørn, og bagefter så er vi pensionister. Så glæder vi os til pensionister allerede, kan vi mærke. Vi kan bare glæde os til pensionister. Gammel, sure mennesker. Nå ja, det var det, jeg snart tænkte. Det er typisk mig, ikke også? Så min ADHD-hjerne tænker, forresten, vi skal have pensionister med i morgen. Hvad kan vi egentlig gøre ved de ting, vi har med på sædet over ved siden af dem derovre? Hvad kan vi gøre ved dem? Jo, vi kan gøre det. Vi tager lige og smider dem ned på gulvet. Det gjorde vi nemlig sidste gang. Og det fungerede egentlig fint nok, men det var bare træls altså, at have det til at ligge dernede og rode og sådan noget. Så jeg tænker måske, at jeg skal udnytte bussen bedre, fordi vi har sådan nogle hattehylder. Og jeg havde egentlig håbet lidt på, at det kunne komme derned, hvor den der rør, der den ligger her. Men der tror jeg ikke, der er plads til noget nede. Nej. Så jeg skal lige have forberedt tingene lidt anderledes, tror jeg. Det er min egen konklusion i hvert fald. Ej, jeg ved ikke hvorfor. Jeg har meget tendens til at have med kamera helt herinde, så I får bare mig op i sådan en stor fed ansigt der. Det er bare ikke særlig fedt, vel? Det vil man egentlig gerne være foruden, Brian, hvis man kan slippe sted med. Ja, det kan jeg godt forstå. Og vi kører ikke særlig stærkt. Vi kører alt for langsomt faktisk. Vi vil nok hellere øge hastigheden. Velkommen til bussen. Vi har sat fart. Vi har sat kurs. Vi er dem, der kører. Vi er på vejen igen. Vi skulle lige en tur på vejen igen. Vi skulle ud og se, hvordan landet ligger hen. Mig og så min kære følge Svend. Jeg har sat skolebørnene af, og jeg er på vej ud for at hente min pensionisters. Se, det der er sjovt ved det her, ikke også? Det er, at pensionisters. Jeg har faktisk fået en mere af de der gamle hoveder der skal med. Det er med mere. Men vi har nogle fine tal i dag.
43 km, ikke også? 8,8 stod den på lige før, nu står den så på 8,7. Og så 45 km i timen er gennemsnitshastigheden. Det tager os 58 minutter om at køre den her tur her. Men det er anden gang, jeg er nede på. Jeg har været nede på 8,6 i dag. Det er faktisk gået rigtig godt, synes jeg. Så skal jeg bare finde ud af, hvordan vej den ligger henne, så det skal jeg også lige have plottet ind. Men jeg har afleveret mine skolebørn, og der manglede en i dag, så det var dejligt nemt. Vi skulle ikke ud i den der her outdoors. Og den sprang vi lige over, mens vi alligevel kunne og havde lyst og alt sådan noget. I'm in the army now. Det var godt nok en blomstret kjole her. Den er meget sådan sommerig-agtig. Hold da op. Ja, der kunne jeg da slet ikke lige holde øjnene på vejen. Jeg var da bange for, at den kjole der, den flashede mere, end hvad den skulle. Ja, er det gamle gris? Ja, det er jeg. Nej, men altså helt seriøst. Hvis jeg kunne få et gratis kig, så har jeg da gjort det. Det tager jeg da gerne med på vejen. Altså, det kan sgu godt være. Jeg må gerne kigge. Det må jeg gerne. Jeg må ikke pille. Jeg må gerne kigge. At pille, det er ulovligt. Så bliver det jo overgreb og alt sådan noget gris noget der, ikke også? Men en kigger, det sker der sgu ikke noget ved. Det må man gerne. Der er ikke nogen, der kan blive anmeldt for en kigger. Ej, jamen, der var han kigget. Ja, og det må han gerne. Det er frit land, vi lever i. Dibooms! Nå, vi ses senere, når der er pensionisterne blevet sat af. Så må vi lige vurdere, om vi har lyst til. Den er halv nu brændstof. Brændstoftanken er halv nu. Den er på halv nu. Nu er den på halv. Og den derovre, den er gået død for batteri. Den er mega træls, så jeg kan aldrig køre musik. Og jeg skal lige have orden sæde til pensionisterne, når de kommer ind, fordi vi skal lige have en af dem op foran. Og så jeg er nødt til at tage den der pensionist i kørestol, som vi plejer at trække op foran. Altså så langt op, han kan komme, ikke? Og det plejer jeg at gøre, fordi så får jeg lige vægt, eller så får jeg en god vægt i køretøjet. I stedet for at lægge ham ned på den anden side af baghjulene. Fordi hvis han ligger ned på den anden side af baghjulene, så laver han så får han mig til at understyre, tror jeg det hedder. Og hvis han ligger længere fremme, så har jeg mere kontrol, så overstyrer jeg. Og jeg vil hellere overstyre, end jeg vil understyre. Fordi når jeg understyrer, så føler jeg ikke, at jeg har noget vejgreb. Og det er lidt eller. Så nu er den nede på 8,6. Se, 8,6. Der. Så det synes jeg er lidt fed, at tallene de kører sådan der lige i øjeblikket. Men det jeg ikke synes der er fed, det er det der med, at jeg er nødt til at køre ham længere ned, fordi at jeg skal bruge en sideplads mere, og vi har rollator snart over det hele i det her køretøj, det er kraftedme. Undskyld mit sprog, men det er kraftedme træls. Hvis der er noget, jeg godt kan lide, så er det, når ruter ikke forandrer sig, når ting ikke forandrer sig, fordi så er det, som det plejer at være, og du ved præcis, hvad du skal, hvor du skal det. Altså, jeg er ved at opnå så mange mennesker herovre, jeg synes, det er til at brække sig over. I starten, der havde jeg 4. Ja, jeg havde 4 i starten, nu har jeg 6-7 stykker. Ja, men jeg ved godt, der er andre, der kører mange flere, men jeg aner ikke, hvad fanden de gør ved alle de rollatorer. Og det er det, der irriterer mig, fordi de skal ikke bare ligge og rode ned bag i, fordi hvis vi lige pludselig har en kollation eller et sammenstød, ja, kollation og sammenstød, det er det samme. Ja, fuck nu, der er klog, ikke? Hvis vi nu får et sammenstød, så kommer de der rollatorer kraftedeme flyvende op igennem. Og det magter jeg bare ikke. Jeg aner ikke, hvad fanden jeg skal gøre ved dem. Jeg bliver jo begrænset. På et eller andet tidspunkt, så er der ikke flere sæder, hvor jeg kan sætte rollatorer. Altså. Men de skal ikke bare ligge og rode rundt dernede, det gider kraftedeme ikke. De skal ikke bare ligge frit på gulvet. De kan kraftedeme godt glemme, kan det. Ej, jeg bliver lidt fredagsgæld, kan jeg godt mærke. Woohoo, fredagsgæld! Men det var fordi musikken er død, så er der ikke... Og det der fredagshumør, der er stik en hvid pil efter det. Jeg glemmer altid at opdatere. Men fredagshumør, som jeg skulle stikke en hvid pil efter. Det er vist regnvejr, det gør det til en god træer. Ej, jeg synes ikke, det er fedt. Det er ikke fedt. Jeg er den, der er 8,5, mand. Så er vi helt dernede, hvor vej går. Fedt nok, mand. Fedt nok. Ej, 8,5. Jeg kan godt lige nå at sige det, så stiger du straks med det samme, mand. Din lille salafø. Vi er på vej over til Pælum. Kører igennem Tandrup. 8,5. Yeah, 8,5. Yeah. Nå, vi ses senere. Som jeg vist nok sagde tidligere. Skal jeg lige huske at rulle det der op. Jeg må lige se, om jeg ikke kan finde et fornuftigt sted til. Og ellers er der ikke så meget at sige, end det er fredag. Og det går pænt stærkt, det der. Og den anden skal lære at skifte gear, skat. Lotte bus, mig. Det var da vist lige nordjyske, der kom der. Ja, vi mødte også en Dave pakkemand, og den nye dreng, han snakkede helt vildt. Oh my god, man. Han har fået en telefon, men den har kun rækkevidde indenfor. Så han kan ikke rigtig ringe til nogen, men han kan godt ringe. Ja, men jeg forstår det ikke. Og så mumlede han helt vildt. Og så havde han noget fed musik, han lige kunne tage med ud i bussen. Hvor jeg skriver skræk, du skal bare have øreproppe på. Du skal ikke sidde, jeg skal ikke sidde og lytte til 16 forskellige musik, genre, spille, blip-blop-lyde. Hvad fanden er der ellers? Jamen, så er der også serier. Der er en, der sidder og ser serie.
Jeg skal ikke sidde og lytte til 16 forskellige apparatlyde. Jamen, der er kun 12 bus, pladser i din bus. Ja, så er det det, ikke også? Eller også, så er der fire mennesker, der skal sidde ovenpå fire andre, eller to andre. Hvad bliver det? Det bliver 12, så bliver det fire mennesker, der skal sidde ovenpå, for at det kan blive 16 stadigvæk. Jeg skal bare ikke sidde og lytte til så mange lyde i min bus. Det skal jeg ikke. Det er derfor, jeg ikke kører med... Altså, jeg har den der højtaler over, fordi så kan jeg høre, hvis de unge, de vil mig noget. Hvis de får det dårligt, eller hvis de får et eller andet, så kan jeg lige sige, vi kører lige ind til siden og parkerer her. Hvis jeg sad med hørebøffer på, fordi jeg ikke gad at lytte til dem, jamen, så kunne de sgu da ikke få fat i mig, så kan de ikke få kontakt til mig. Og det er derfor, det er dem, der sidder med hørebøffer, fordi jeg skal satanem ikke sidde og lytte til 16 forskellige lyde. Så hvis de vil have deres egen musik, så kan de putte propper i ørerne, eller propper på ørerne, puder på ørerne, kald hvad du vil. Pis ligeglad. Put noget på ørerne. Ja. Ej, der fik jeg lige et sur opstød med. Jeg er pis god til de sure opstød, der er det ikke også senere. Køb andet med pensionister, så ses vi senere. Det må eddermame godt nok. Det må saft sus med godt nok. Det var totalt meget godt nok. Være mega træls at være gammel. Man får et elendigt dårligt blodomløb. Og når man får et dårligt blodomløb, så er det svært at holde varmen. Og bare jeg sætter en lille smule blæs på, så har jeg en af de der gamle kurner, der sidder lige bag ved mig. Ah, det er godt nok koldt det der. Man skal have det kolde luft herinde. Ja, det er der for at holde min ruder fri, for fanden. Hvis jeg ikke holder min ruder fri, så dukker lortet til, så kan jeg ikke se en ski, mand. Så kan det være nok så meget, nok så fint, nok så smart. Ja, nå. Det var bare lige mig, der brugte mig lidt. Jeg har sat en pensionist af. Jeg har kørt fra en 8,5 til en 9,1. Det er træls. Det er meget træls. Så det bliver lidt svært at få rettet op på igen, tror jeg. Aha, vandpyt. Vandpyt. Jeg vil køre hjem, og så vil jeg redigere, og brændstofmæssigt, så er vi på lidt under halv tank. Jeg er meget spændt på at se, om den her dag her, det er dagen, hvor jeg skal slutte ude på tankstationen, eller ej. Det er meget spændende. It's so spændende. Jeg synes, det er spændende, okay? Jeg føler lidt, jeg lever på kanten lige i øjeblikket. Det er crazy. Når man lige lever på kanten, og det er man ikke vant til, så er det faktisk lidt farligt. Så er det faktisk lidt uhyggeligt. Jeg er ikke god til at leve på kanten. Jeg kan godt lide at leve sikkert. Jeg kan godt lide at leve med sikkerhedsseler, livrem og spændende, tror jeg. Ej, Brian. Okay. Vi ses senere, når pensionisterne de skal hentes igen. Det tænker jeg i hvert fald bliver der, hvor vi ses. Ja. Normalt så plejer jeg at være hjemme til omkring 12, for jeg skal være derovre halv et. I dag... Så har NT været mega træls at lægge noget ind, så min pause den slutter allerede 11.25. Det synes jeg er pisseirriterende, sådan noget. Jamen, jeg er sgu lidt knotten og motten og sur og træls, og det regner og tisse mig i øret. Jeg kunne sikkert godt være lidt mere glad, hvis jeg ellers bare gad. Jeg kan busserne fra Rådhuspladsen uden ad buslinje 1, 2, 6 og 8, som han ved. Han fatter ikke, at de ikke synes, han er fed. Østkyst Hoslers. Han får for lidt. Jeg tænker bare, at det kunne have været federe, det kunne have været sjovt, det kunne have været bedre, det kunne have været rarere, det kunne have været godtere, hvis det var, at NT ikke havde pillet ved mit fucking vognløb og lavet mig være i fred. Sådan så ting var, som ting plejede at være. Men det er de bare tydeligvis ikke lige i øjeblikket. Hvilket irriterer mig på det groveste. Og det er okay. Jamen, man må gerne have sit arbejde, man må gerne elske sit arbejde. Normalt så elsker jeg mit arbejde, men lige nu der hader jeg mit arbejde, fordi de piller så meget ved det. Og der er ikke noget system i det. Der er ikke noget, der minder om sidste fredag. Så den hele vejen igennem, så synes jeg bare, det er trolls. Trolls. Men det var da godt, du kom derud. Hvis der så kom en bil mere bag dig, så er jeg ligesom lukket vejen af. Mennesker. Jeg siger, at der er mennesker. Og så ved jeg ikke lige, hvad det er for noget, men det... Ligner det en eller anden med dreadlocks, der sidder derinde? Jeg skal over i nærheden og hente en kvinde. Tror jeg, det var. Og den skulle faktisk have været hentet her 30, og den er 33 nu. Ja, så kan det gå. Man, det går nok. Nu skal vi se. Jeg tror nok, at det er hende, der skal til Haverslev. Det kunne jeg godt forestille mig, det er. Nej, Valbysund. Nej, det er sgu... Hvor fanden er vi henne af? Det fatter jeg ikke skide af. Nå, det skal jeg nok heller ikke. Ej, jeg skal nok lige have hendes navn og adresse. Sådan her. Nå, vi ses, når jeg henter den her person med afleveret igen. Jeg havde kørt hende før, og det var slet ikke så langt væk, som jeg regnede med, det var. Så et eller andet sted, så indtil de fucker bare min kørsel op.
Nu er det jo sådan, at jeg har luftet min hund inde i buret. Jeg har forladt mit hjem, og jeg synes ikke, det er okay at komme hjem til hende igen, og så bare været ind ad døren, for at så gå igen efter 10 minutter. Jeg synes, det er så lortet træls, at de gør det. Så nu kan jeg så vælge at tulle op til mine pensionister, eller ikke tuller. Det synes jeg bare er pisseirriterende. Det er et helt, det er et kvarter. Så det passer med, at jeg kommer hjem. Jeg kan lige nå at være hjemme i 5-10 minutter, og så skal jeg afsted igen. Ah, men indtil for helvede, vi skulle have nakkeskud en gang imellem, mand. Anuspiller. Og de er jo anuspiller. De er jo fucking anuspiller. Jeg er den, der er skreden. Jeg kører over hen med pensionister, og så ses vi, når vi har sat pensionisterne. A, B, C, D, F, G. H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, E, O. Og du skal da stå på en forstået tøv. Jeg kan også stå på fars underbusser. Det har jeg også hørt, der er nogen, der snakker om. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det bare ikke, du. Nej. Hvis der er noget, jeg ikke bryder mig om, så er det hængepartier. Og nu var jeg jo på vej lige forbi, og jeg havde tid i overskud, så i stedet for at tage hjem til Kirsten eller bruge det på noget andet, så valgte jeg simpelthen lige at gøre mig selv en tjeneste og tage over til mekanikeren. Og så lige stikke hovedet ind, fordi han sad inde ved skrivebordet, kunne jeg se. Så tænkte jeg, så kan jeg lige få den regning ud af verden. Og får jeg så også at vide, at han lukker klokken 14 i dag. Så er det ekstra smart, for ellers så jeg hader hængepartier. Og det havde den regning endt med, hvis det er, jamen jeg sender den bare med posten, det skal du ikke tænke over. Jeg vil gerne have den ud af verden nu og her, hvis jeg har pengene til det. Og det havde jeg. Så det var bare super lækkert. Han fandt oven i købet en fejl på venstre bagdæk. Så den fik han også lige lappet. Fik alle de der ting, der er styr på. Hold kæft, det har det bare. Jeg har det så godt. Der var en styrekugle, en bærekugle, en eller anden kugle, der ikke gjorde, som den skulle. Og det var sgu også godt nok, han også lige fik styr på det. Og fik reservedelene hjem til det. Så vil jeg så hellere gå en dag mere. Og så vente på, at bilen den er i orden. End at få sådan noget halv forhudlet noget, som ikke er i orden, og så skal den afsted igen, eller et eller andet. Så det er bedre, når den er deroppe, at han så får styr på det. Og det gjorde han. Og prisen synes jeg egentlig ikke var sådan særlig gal for 2 nye dæk, plus montering. Og en styrekugle, eller bærekugle, jeg kan ikke huske, hvad det er for en kugle, men det var en af kuglerne. Det er den, når du drejer, så siger den når du drejer fuldt ud, ikke? Og det ved jeg ikke, om de begge to de gør. Det er også lige meget. Pointen er bare, at sådan en, den fik han sat... Ej, det er han ked af. Hans buske. Nå. Er der styr på det? Og så få det betalt ud af verden, sådan, så du ikke en eller anden... Efter halvanden måned eller et eller andet, hvor han så får den sendt afsted derovre fra, siger... Nå ja, den skal også lige afsted. Bup, så sender han regningen, og så kommer den, og så har jeg ikke forventet den, og jeg er ikke klar til den, og jeg har ikke betaling til den, eller noget som helst. Eller jeg har kigget på en konto og tænkt, ah, de penge kan jeg godt bruge til noget andet. Og så kommer den der regning ind døren, fordi den havde jeg glædeligt glemt, at min bil den er været på værksted. Så vil jeg hellere, nu er jeg her. Lidt ligesom med så mange andre ting, du betaler, når du tager varen med ud af butikken. Ikke? Nu holder min bil derovre, og nu skal jeg sådan set bare hente den. Jeg har selv fået nøglen i hånden, så der er styr på skidtet. Jeg har det bare så meget godtere. Jeg har det så meget godtere, når ting bare er, som de skal være. Det er fedt. Ja. Nemt, ja. Jep, jeg har simpelthen lige været sådan en, der bare lige har kørt sådan en flink fyr, der lige har kørt alle pensionisterne hjem. Og vi er hjemme før 10, den er 13.33, den sidste skal være hjemme 13.43. Så jeg er 10 minutter foran. Det er faktisk godt gået. Tak skal du have. Så skal vi ud og fat i et sæde. Og to personer havde Sundvej 11. Astrup skole speciel. Det vil sige, at jeg har ingenting, der ligger fast herefter, ligesom jeg har haft. Det må jeg jo stærkt antage. Det var sgu da belastende. Altså, nu er det bare træls og lugt af tis. Sådan det var. Vi må hellere se at komme afsted. Astrup skole. Vi ses senere. Det regner. Det er vådt udenfor. Det er mega øv. Kedelig øv. Nu kan jeg som regel ikke prale af, at det er særligt tit, jeg får kørt unge, fornuftige, nydelige kvinder på egen alder. Altså få dem kørt rundt. Og man kan heller ikke tillade sig at sige egen alder, når det her det nu er 33, ikke også? Og jeg er 43. Så kan man ikke helt tillade sig at sige egen alder. Men alligevel. Altså det er sgu ikke særlig tit, det sker. Som regel så plejer det at være sådan nogle gamle kurner, der ikke kan noget selv eller noget som helst. Hvorimod de her, de var jo unge og selvstændige og hoppet selv ind og ud. Jeg skulle sådan bare køre på fra A til B, så klart de selv resten. Det er bare ikke særlig tit. Det er bare det, jeg vil sige. Jeg er på vej over efter mine skolebørn. Den tur, den har jeg fået ud. Og de der to der, da jeg ligesom havde parkeret et sted, så kom de op og henvendte sig til mig og sagde, hvad, er det okay? Altså, kan vi køre før tid, eller hvad? Ja, det kan vi da i hvert fald. I stiger bare ind, så kører vi.
Nå, og det var da dejligt. Så det så gjorde vi det. Så nu er jeg på vej mod mine skolebørn, og i princippet så burde jeg et eller andet sted starte den tur her. Den burde jeg starte om 7 minutter. Men den er jeg færdig med, så nu kan jeg køre op. Han blev hjemme i dag. Det er rigtigt. Så jeg skal direkte op på storskolen og hente. Det blev crazy. Fæn aktor, fæn aktor. Vi ses, når skolebørn lige sat af. Moin så længe. Så jeg lige hørt noget musikker. Moral musikker. Musikker, musikker, musikker. Yeah. Så har jeg lige sat sidste barn af for i dag. Og jeg hedder, den hedder 8,9. Og det regner helt vildt. Og det blæser som en pelikan. Sindssyg pelikan, altså. En pelikan, der vil slå os alle sammen ihjel, pelikan. Yeah. Så jeg vil bare sige rigtig, rigtig dejlig god weekend til jer alle sammen, hvis I skal have sådan noget. Og til jer, der har haft det, rigtig god dejlig weekend til jer også. Og håber ikke til at blæse væk, hvis I skal have byfest eller sådan et eller andet tosset. 260 km. 8,9 liter per 100 km. 5 timer 31 minutter. Og gennemsnitshastigheden er 47. Så ved det. Prøv lige se. Det ser helt voldsomt ud, det der, man. Det er monsumregn. Der er monsumregn, Brian. Der er monsumregn, og det er monsumregn. Krudt sat numsen. Haha, der var numsen lige noget også. Numsen havde også en kommentar. Oh yeah. Jeg vil bare sige, at vi ses på mandag igen, da. Så er der nyt eventyr ude. Nå, nej, det er det her eventyr, der er ude på mandag. Nå, så ses vi på... I ved, hvad jeg mener. Vi ses i næste video, når du har opført dig ordentligt. Kan du have en god weekend, og have en god dag, og have en god tap-tap, og håber du... Jeg vil nok hellere sige sådan her. Jeg håber, at du har haft en god weekend. Håber, du har haft en god weekend. Og jeg ønsker dig en smadret god dag. Fordi din weekend er jo nok over, da min den ligesom starter. Yeah. Okay, der skal vi ikke køre så stærkt, kan jeg godt med. Der er kommet vindstød. Altså, det var faktisk lige før, jeg tænkte, nu rammer jeg 2 hjul, dog. Så jeg tænker lige, vi prøver at nøjes med at sætte den her der, måske. 72, kom. Ikke 80. 72. 74. Så 74. Den blæser sindssygt. Jeg kunne godt være lidt nervøs for de der vindstød der. Kommer jeg igen? Man kan mærke, det tager fat i bussen. Vi tiller lige en smule. Jeg er den der smutte. Tusind tak for nu. Hold den flyvende. Nå ja, den skal vi lige have rigtigt også. Det er utroligt. Brian, han er blevet dårlig til at vlogge efter en hel sommerferie. Det er jo pinligt et eller andet sted, mand. Jeg har kun haft en uge til at varme op på. Er det det? Eller 14 dage? Er det 14 dage? 14 dage? 14 dage. Ja, det er den der. Så kan vi gøre det. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Jeg ønsker dig en god week. Jeg ved ikke. Nej. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Hold den flyvende.